Velkommen til video nummer 11 om reaktionskinetik på kemi A. Den her video den skal handle om Arrhenius-ligningen, og først en lille view på forskellen på makroskopisk og mikroskopisk aktiveringsenergi. Og derefter skal vi prøve at kombinere vores forståelse for hastighedskonstante og aktiveringsenergi ind til en ligning, som altså hedder Arrhenius-ligningen. Og først et kig tilbage på aktiveringsenergi, og det er jo noget, der er blevet coveret før i den her videoserie, så jeg har taget et eksempel med på den elementarreaktion, vi før har set på i videoen her. Og det, der jo var essensen der, det var, at når man havde sådan en sammenstød mellem molekyler, der skulle lave en reaktion, så var det ikke nok, at støtte sammen. Der skulle ligesom være så høj en energi, at man ligesom kom over det energibjerg, der ligesom bliver dannet, når man går fra reaktanter op til transition state. Og den energiforskel, det var det, vi kaldte aktiveringsenergien. Mere specifikt vil vi nu kalde det for den mikroskopiske aktiveringsenergi, for den fortæller også bare noget om, hvor meget energi i forskel der ligesom er mellem de her to tilstande. Og det er selvfølgelig meget lidt, for det er bare sådan et molekyle eller to molekyler, man ligesom kigger på. Så det vil være en energi, man typisk måler i joule. Men ligesom når vi laver mængde beregninger, så er det ret handy at arbejde med lidt større ting end bare enkelte molekyler. Så i mængde beregninger bruger vi mol. Vi vil nu definere en makroskopisk aktiveringsenergi, hvor vi ligesom kan måle noget i joule per mol eller kilojoule per mol. Og det er egentlig sådan rimelig straight. Vi tager den mikroskopiske her, og så ganger vi den med Avogadros tal, og så får vi den makroskopiske aktiveringsenergi. Vel at mærke, hvis man ikke tager højde fra sådan kvantekemiske fænomener, det her det er udelukkende sådan baseret på kollisionsteori. Så med de definitioner på plads, så kan vi begynde at se på, om vi kan få kombineret hastighedskonstanten K og aktiveringsenergien ind til ét koncept. For vi ved, at de begge to har noget med kemiske reaktioners hastighed at gøre. Hastighedskonstanten kender vi jo for hastighedsudtryk, hvor vi, hvis man kender koncentrationen af det stof, man undersøger, og ordenen, kan sige noget om, hvad hastigheden er. Så en høj hastighedskonstant giver en hurtig reaktion. Modsat, så kan man sige, at aktiveringsenergien, hvis den er lav, så betyder det, at en reaktion der kan foregå hurtigt. Den fik jo lige defineret som forskellen i energi mellem reaktanter og aktiveret kompleks eller transition state. Men det kunne også være nice egentlig at overveje, hvad temperaturen betyder for hastigheden, for der ved vi jo, at ved højere temperaturer bevæger molekyler sig generelt hurtigere, og hvis flere molekyler bevæger sig hurtigere, så er der flere, der kan støde ind i hinanden med en energi, der er stor nok til at komme over aktiveringsenergien. Så det kan man se her med varmere farver, så får man en højere temperatur, og hvis nu at aktiveringsenergien lå til, hvad der svarede til molekylehastigheder på 1000 meter per sekund, så vil der simpelthen være flere molekyler, der havde den hastighed ved højere temperaturer. Når man kombinerer de her ting, så får man Arrhenius-ligningen, som er skrevet her. Så vi har altså vores hastighedskonstant, det grønne K her, vi har vores aktiveringsenergi, EA, vores temperatur i Kelvin, så har vi sørme også gaskonstanten, og vi har noget E her. Og så har vi også en ny ting, K0, som er rød her. Den kaldes også nogle gange for stor A, men jeg kalder den K0. Og det er også en hastighedskonstant for vores reaktion, og det er sådan set en sådan konstant, der ikke umiddelbart er temperaturafhængig, så den er mere konstant end hastighedskonstanten, kan man sige. Og hvis man skal tænke på, hvad den repræsenterer, så repræsenterer den ligesom det tilfælde, hvor at alle molekyler, der støder sammen, laver reaktion. Så det kan enten være ved, at aktiveringsenergien er 0, eller at temperaturen er uendelig høj. Og et lille asterisk skal der sættes, fordi den her konstant K, den er faktisk ikke helt temperaturafhængig, men den er meget mindre temperaturafhængig end vores grønne hastighedskonstant. Så K0 vil vi i alle tilfælde arbejde med som konstant. Så det er Arrhenius-ligningen, og lad os bare kigge på, hvordan det kan bruges. Hvis det er sådan, at man har bestemt nogle hastighedskonstanter til forskellige temperaturer, så vil det være sådan, at man kan bruge Arrhenius-ligningen til at bestemme den her K0-hastighedskonstant og også sin aktiveringsenergi. Og vi har jo allerede i nogle af de tidligere videoer set på, hvordan lige præcis man bestemmer hastighedskonstanter ved bestemte temperaturer. Så det kunne man forestille sig, at nogle af de data, kan man bare bruge her. Og det, som vi vil gøre, det er den meget traditionelle ting i kemi, at vi vil gerne sådan opstille Arrhenius-ligningen til at være noget, der kan laves som lignende regression. Så vi skal lige lidt matematiske tricks igennem, før det kan lade sig gøre. Og det første, det er at tage den naturlige logaritme på begge sider af vores ligning her. Hvis man gør det, så kan vi bruge en af vores logaritmeregneregler, nemlig at logaritmen til to ting, der er ganget sammen, kan skrives op som logaritmen til hver af de to ting plusset med hinanden. Og det kan vi altså bruge for vores udtryk her på højre side. Så der kan vi altså få skrevet op her, at logaritmen er logaritmen til K0 plus logaritmen til den her eksponent. Og hvis man så har det, så kan man se, at
den her logaritme til K0, den kan vi ikke rigtig gøre så meget ved, så den har jeg bare skrevet herhenne. Og den her logaritmen til E, de opløser jo så hinanden, og så får vi i virkeligheden, at aktiveringsenergien divideret med R minus den, gange med 1 over T, kommer til at stå alene. Og ser man det ud fra sådan et lineært perspektiv, så får man jo, at der kan vi se, at der har vi faktisk alle vores repræsenterede ting, som vi skal bruge, når vi skal lave lineær regression. Så det var ligesom en metode til at bruge Arrhenius ligning, men der findes også en anden, som der er tradition for ligesom at fremhæve i kemi, og særligt på kemi A, nemlig at hvis man bare har to sæt af temperaturer og hastighedskonstanter, så kan vi også godt udlede en formel, hvor vi kan bestemme aktiveringsenergien, hvor at den her K0 ikke behøver at indgå. Så den vil jeg også lige vise. Og man starter med at kigge på sin Arrhenius-ligning på sådan den her lineære måde, og så tager vi som sagt ligesom to dataplots. Så vi har ligesom en første forsøg med en temperatur og hastighedskonstant 1, og et forsøg 2 med temperatur og hastighedskonstant nummer 2. Og det første vi vil gøre, det er at trække de her to størrelser fra hinanden. Så altså ln til K2 minus ln til K1. Det er ligesom de to trækker fra hinanden, og så får vi en højre side, der jo ligesom bare ser ud som højre siden her, minus højre siden her, og som en parentes rundt om højre siden her for 1'eren. OK. Så kan vi bruge en af vores logaritmeregneregler igen, som siger, at logaritmen til to ting trukket fra hinanden, kan man samle til logaritmen til de to ting, ligesom divideret med hinanden. Så kan vi bruge her på venstre siden. Så vi kan ligesom få, at det bliver ln til K2 divideret med K1. Og så kan vi ophæve parentesen, som jeg har gjort her, og så ligesom sætte minus og minus, det giver plus. Og minus og plus, jamen det giver minus. Og så kan vi se, at med det her udtryk på højre siden, der har vi nu ln til K0, både plus og minus, så de to ting, de går ligesom ud med hinanden, så forsvandt vores K0, præcis som jeg havde lovet. Og så står man jo bare tilbage med dette, og det udtryk, der er aktiveringsenergien og R, det er jo, man kan sige, nogle konstanter, så det kan vi ligesom samle udenfor i en parentes, og så kan man enten få det her udtryk skrevet op på denne her måde, hvor man altså har aktiveringsenergien over hastighedskonstanten, og så 1 over temperatur 1 minus 1 over temperatur 2. Men hvis man godt kan lide at have sådan, man kan sige, totallet, om man vil, eller andet forsøg før første forsøg, så kan man også trække minus vores aktiveringsenergi over R ud foran en parentes, og så bliver de ligesom flippet, de to der. Så de virker begge to. Det er præcis det samme, ikke? Så med de to udledninger vil jeg også gerne give et eksempel, og vi tager her et eksempel, hvor vi kigger på dataset. Så vi har en reaktion her mellem hydrogenjodid, der bliver til dihydrogen og diod, hvor vi får opgivet, hvad temperaturen er i Kelvin, og hastighedskonstanten er i molar i minus første gange sekund i minus første. Og spørgsmålet er, hvad er reaktionens K0 og aktiveringsenergi? Så vi skal først og fremmest bruge Arrhenius-ligningen på den her lineære form, hvor vi altså skal have plottet ln til k med hensyn til 1 over t. Og det er jo ikke det data, vi har fået, så man skal starte med egentlig at transformere sine data, sådan så vi får 1 over t, eller t i minus første, og ln til k. Når man så har det, så kan man plotte det mod hinanden, lave lineær regression i det, der hedder et Arrhenius-plot. Det kalder man det meget velvalgt. Og så kan man se, at det ser meget fint og lineært ud, ikke systematisk nogen afvigelse som sådan, og R-værdien, den bekræfter ligesom også det. Og så har vi jo linjens ligning på den her regression, som vi kan bruge til at bestemme de her to størrelser. Så først K0. Og vi kan se her, at ln til K0, den giver ligesom 25,1, og den modsatte funktion af ln, det vil jo være E, så man får altså K0 ved at sige E opløftet 25,1, som giver 7,69 gange 10 i 10. Og så har jeg skrevet enheden molær i minus første gange sekund i minus første, og det kommer så jo af, at den her hastighedskonstant K0, det er også, man kan sige, bare en hastighedskonstant for vores reaktion her, sådan lidt mere fundamentalt, kan man godt sige, men den har altså de samme enheder som hastighedskonstanterne, som vi har bestemt her. Så den kommer ligesom deraf, og det er selvfølgelig vigtigt at huske, fordi hastighedskonstanter kunne jo godt have forskellige enheder. Men her, der er det altså molær i minus første gange sekund i minus første. Så er der aktiveringsenergien, den har vi jo her, så der kan vi ligesom sige, at aktiveringsenergien over R, kan vi se, skal være 2,18 gange 10 i fjerde. Og så har jeg skrevet enheden Kelvin ind her. Og det kommer så virkelig af, at man kan se, at noget som ligesom er ln til en eller anden ting, skal være enhedsløs. Så det vil sige, at det udtryk, vi har her, skal være enhedsløs, og vi har jo 1 over k, som ligesom bliver i Kelvin. Så for at få enheden 1 over k til at gå væk,
så må vi skulle gange med k. Så det her, det har altså enheden k. Det væsentligste her er selvfølgelig, at man husker enheden sidst, men her der kommer den ligesom af. Så hvis vi gerne vil regne ud, hvad aktiveringsenergien er, så ganger vi selvfølgelig bare med vores gaskonstant, som har enheden her, kilojoule per kelvin mol. Det kunne også være joule per kelvin mol. Og så får man en aktiveringsenergi, som altså også bliver i kilojoule per mol. Og det som det skal være, som sagt, det kunne også have været i joule per mol, så ville tallet selvfølgelig bare være 1000 større. Men sådan gør man altså det, og så har man altså fundet de her to sådan konstanter, som ligesom gælder for vores reaktion. Og det var hvad jeg her byde på i den her video. Der er flere videoer om reaktionshastighed, som kan ses her. Og inde på hjemmesiden, der kan man finde noter og quizzer og meget mere. Og mange tak til Novo for at sponsorere den her A-niveau-serie.